Ja, jeg er blevet bedt om at sige nogle morsomheder. Men det må da vist bero på en misforståelse, for der er nemlig ikke noget at grine af. Det var der en gang, men det er der bestemt ikke mere. Og hvad er det så, der er sket? Ja, hvis vi går lidt tilbage i tiden, så kan jeg da fortælle, at det første fnis opstod over 4000 før Kristus. Og skyldes en ægypter, der fik noget papyrus imellem tæerne. Han udstødte en sær lyd, noget i retning af eller og det er faktisk den lyd, der ligger til grund for det, vi i dag kalder grinet. Forskerne var i mange år i tvivl om, hvorvidt det skyldes en virus eller en ganske simpel infektionssygdom. Men alle teorier blev kuldkastet, da vitsen blev opfundet år 230, var det vist, af stenaldermanden Ork. Han sad foran bålet sammen med hele familien, da han udbrød, hvad sker der, hvis en mammut kommer til at stikke tænderne i en stikkontakt? Den får stød i tænderne. Stød tænder. Ja, for os i dag virker sådan en vits jo ikke særlig morsom. Men dengang var de alle sammen ved at trille ud af grotten af grinen. Den første danske morsomhed blev opfundet af vikingerne. Vikingerne var et jovial folkefærd, og de yndede at smutte sådan et par små sjove bemærkninger ind imellem alle blodsudgydelserne. For eksempel, og det er faktisk de færreste, der er klar over det, så står det beskrevet bag på Jellingestenen, hvor den Erik Skallesmækkersen under erobringen af England pludselig opdager, at han ved hjælp af en enkelt sjov bemærkning kan få modstanderen distraheret så meget, så han taber koncentrationen og derved hovedet. Der beskrives for eksempel, hvordan han pludselig standser op midt under kampen og udbryder, at halløjsa, du træder på en spist mellemad. Fjenden ser naturligvis efter, og Erik Skallesmækkersen kan uden besvær hugge ham ned og samtidig få sig en fed griner. Humoren har altså altid været en vigtig del af vores historie i krig og fred helt op til nutiden, hvor man altså kan sige, at verden sådan set endelig har fået grinet af. For med de problemer, vi har i dag, så skal man have meget, meget stærke nerver for at kunne more sig, og problemerne tårner sig jo. For eksempel efterhånden så mange hundelorte på gaderne, at man snart skal bruge snesko som standardudstyr for overhovedet at kunne komme frem. Der er for eksempel også så mange tv-kanaler at vælge imellem, at de fleste familier foretrækker at indtage aftensmåltidet foran fjernsynet, med det resultat, at nu skal også møblerne vaskes op. Altså igen, ikke noget at grine af. Det er faktisk mere end 2 år siden, man hørte det sidste fnis. Det blev hørt under en dansk folkekomedie i en biograf, og det skete, da filmen knækkede. Ja, hvis jeg skal være helt ærlig, så hørte man også her sidste år, 2. december tror jeg det var, i Sønderborg, et højt skingert vin. Det kom fra en murermester, der fik sit skattekort med en trækprocent på 228. Hvis så bare klimaet kunne vække lidt glæde, det har jo altid været danskernes foretrukne underholdning at tale om vejret. Men nu findes der jo heller ikke noget vejr mere. Årstiderne er simpelthen afskaffet, og vinteren ganske enkelt smeltet væk. Nej, man skal virkelig være meget opfindsom for at kunne more sig i dag. Og videnskaben har da også allerede indset, at vi nu går ind i tavshedens årti. Et årti, hvor vi alle sammen kan sidde og hygge os med at surmule den ene aften efter den anden. Indimellem trækker man sig så tilbage for sig selv, låser døren, sikrer sig, at ingen lytter, så tager man skoene af, og så kilder man sig selv under tæerne. Rigtig god fornøjelse.